Og vi skal give en hånd til Så vil jeg gerne sige god aften, og tak fordi I har lyst til at komme og høre, hvad jeg har at fortælle om. Og jeg ved ikke rigtig noget om det, jeg skal sige noget om i dag, heller. Det vil sige, det jeg skal sige noget om, det er, jeg skal sige noget om uvidenhed. Det er lige vigtigt, at de har den rækkefølge, man får sagt på ordene lige nu. Uvidenhed. Det var da et nemt emne, og der er nogen, der sagde, at det ville vi jo alle sammen med ikke en masse om. Så det kan vi alle sammen tale med om. Det, der jo er ved begrebet uvidenhed, det er jo, at det faktisk er meget centralt i livet og i Martinus' verdensbillede. Fordi altså, man kunne jo umiddelbart undre sig over, at nu Martinus fortæller jo, jamen, hvad er liv for noget? Livet er evigt, og vi lever faktisk i den evige guddom, som er almægtig, alvis og alkærlig. Og altså alvis også, bare en af de tre. Jamen, hvis vi lever, det ser det jo ikke særlig meget ud til fødet. Det er jo også det, Martinus fortæller, der er mange mysterier i verden, og det er jo nogle af alle de mysterier, Martinus afklarer. Fordi det ser jo ikke særlig meget ud som om, at vi lever i en virkelighed, der er alvis og almægtig og alkærlig. Og hvis vi nu lever i en verden, der er det, hvad verden skal vi så med uvidenhed? Den skulle jo egentlig være overflødig, skulle man muligt bare tro. Rent bortset fra, at der skulle ikke rigtig være plads til den, når der er alviden, så skulle der vel ikke rigtig være uvidenhed også. Så det er noget af det, vi skal lige kigge lidt nærmere på, hvordan det hænger sammen. Men før vi går alt for meget ind til, hvad Martinus har at sige, så traditionen tro, en tradition, jeg begyndte at indføre, så har jeg sådan taget en stribe med sten og stoffer med. Og det er jo sådan en filosofi på lavpraksisplan. Her har vi så Sten, han er 6 år, han går hen til sin mor og siger, jeg går ikke i skole i dag. Ikke det, siger hans mor, så nej, jeg går hjemme og ser fjernsyn hele dagen. Og så sidder han hen i skolen og siger, jeg var åbenbart blevet misinformeret. Så her har han så åbenbart fået frit emne, fordi så siger han, at ved tavlen til frit emne har jeg i dag taget en af mine nyeste opfindelser med. Jeg holder i hånden en usynlig tumbisator. Blot et skud gør offer til kvej, et fæg, en lallende idiot. Den er god med dig, Sten, render op. Som I kan se, virker den ganske fortræffelig. Og ja. Ja, det er jo en af de ting, man kan være uvidende på grund af misinformation. Lad os lige se, hvad Martinus skriver om, når uvidenhed fjernes. Det er et stykke fra bind 1, stykke 19. I det faderen således har lavet min selvoplevelse, erfaringsdannelse eller bevidsthedstilstand være af en sådan natur, at den skæmfortælling i form af livets bog er blevet identisk med en afsløring af væsenernes identitet som sønner af guden, samtidig med, at den blotte religionernes snære indbyrdes forhold til hver andre som strålebundter fra et og samme lyshav, og dermed yderligere udgør et defensorat for alle eksisterende væsener, har han derved på en vidunderlig måde gjort livets bog til et redskab for påvisningen og bortfjernelsen af den sidste rest af den form for uvidenhed, der skaber intolerance og dens følgesvende lidelserne. Thi, uvidenhed er nemlig den virkelige årsag til alt, hvad der hører ind under det, verden kalder det onde. Der, hvor uvidenhed fjernes, ophører det såkaldte onde ved at eksistere. Så det er jo altså simpelthen bare det. Vi skal fjerne uvidenhed, og så ophører det onde med at eksistere. Så det er jo meget, meget simpelt, kan man sige. I princippet. Men svært i praksis. Så er der en anden ting,
Fordi jeg har skrevet, den uvidenhed, der nok er sværest at fjerne. Det ved jeg ikke, om der er nogen, der kan gætte, hvad det er for en form for uvidenhed. Ej, jeg kan jo tænke på mange forskellige ting, men den jeg tænkte på, det er, at Martinus fortæller, at jeg er selv den første og dybeste årsag til alle mine ting i mit liv, også de smertefulde. Det er ikke de andres skyld. Og altså, den er jo nok lidt svær, fordi, ja, hvorfor er den svær? Jamen, for det første, fordi det ser ud som om, at det er de andres skyld. Altså, der er mange ting her i verden, hvor man kommer ud for det ganske uforskyldt, ikke? Altså, er selv flink og rar, så kommer der en eller anden idiot og gør en livet surt for en, ikke? Altså, sådan ser det ud. Og eller om man lever sit liv, pludselig rammes man med en forfærdelig sygdom, eller mister sit job, eller ens ægteskab går i stykker, eller hvad. Der kan være tusindvis af ting, og det kan jo se rimelig uforskyldt ud. Og især hvis man ligesom kan se, at når det er til sydlandet ham, der var en, der overfaldt mig, så er det jo så er det nærliggende at antage, jamen, så er det hans skyld. Og så har vi jo en tradition, eller hvad skal man sige, altså hele vores psyke fra dyreriget. Det er jo sådan, at så bliver vi jo vrede. Det er vores måde at reagere på fjendtlighed med. Det er vores instinktive måde at reagere. Det er med vrede. Og det virker jo også rimeligt nok jo. Fordi jamen, han kommer og generer mig. Så virker det jo rimeligt nok, at jeg bliver vred på ham. Og det vil jo så sige, at det der med, at når vi leder efter, hvad er skyld i de problemer, vi har, så er det ofte forbundet med sådan noget rent traditionelt. Der er det forbundet med noget med at straffe. Fordi det er den måde, vi tænker på, at hvis en ikke opfører sig ordentligt, så skal han straffes. Og det har vi jo fra, hvad hedder det, moselovene med øje for øje og tand for tand. Og det er jo et eller andet sted en oplevelse af, at jamen, der skal der være en eller anden retfærdighed. Og det skal der jo også. Men den retfærdighed, det er jo, den reguleres jo på en anden måde, fordi vi i virkeligheden selv er årsag til det, vi har sendt ud. Så derfor så det der med at straffe, det er igen et udtryk for uvidenhed. Jamen, skal vi bare lade farlige mennesker gå frit rundt? Nej, men altså, vi må godt beskytte os ud mod dem, men vi skal ikke straffe dem. Så det er jo en balancegang at finde ud af, jamen, hvordan kan vi beskytte os bedst muligt mod farlige mennesker, eller farlige dyr, eller farlige stoffer i det hele taget. Men altså, hvis når det er mennesker og dyr, når det er levende væsener, planter for den sags skyld, hvordan kan vi beskytte os mod dem, uden at det bliver en straf, men at det bare bliver en beskyttelse? Men fordi vi, har en tradition med at finde den skyldige for at straffe den skyldige, så bliver det jo det her med syndebukke. Vi finder en, som nu har vi fundet ud af, hvem der var skyld i det her dårlige at komme ud for, og så straffer vi ham, og så føler vi, at så er retfærdigheden sket fyldest. Og det er jo det, de kosmiske analyser viser, at det er det ikke. Så har man bare fået hævnet sig. Men så har man sat en ny energiimpuls i gang, at det vil vende tilbage, at det vil blive hævnet igen. Man kan selvfølgelig sige, at hvis den straf har udvirket på en eller anden måde, at det har forhindret, at personen kan gøre mere farlige ting, og personen vi har gjort det uden at blive straffet, jamen så er der en del af beskyttelse i det også, og den del er jo god nok, men altså alt, hvad der ligger ud over beskyttelse, det er straf, og det er dybt set uheldigt, fordi så straffer vi os selv, det vil vende tilbage til os selv. Men altså, der er en anden ting i det også, og det er jo det der med, at når vi altså finder skyldige og altså sammenkæder skyld og straf, jamen så bliver det jo sådan, at der er jo ikke rigtig nogen, der har lyst til at blive straffet.
Og derfor så vil man jo ikke ret gerne sige, at det er mig, der er den skyldige her. Fordi at, nå, det er fint, vi har vundet den skyldige, så skal du jo straffes. Så der bliver jo ligesom en frygt for at komme hen og sige, jamen det er mig, der er skyld i det her. Der bliver en interesse i at gemme sig. Og der kan man jo også sige, at Martinus opfordrer jo til at være fuldstændig ærlig og sand i alle livets forhold. Men samtidig kan der jo være situationer, hvor det at gøre det gode, og det er for eksempel det at være sand og ærlig, det er faktisk ikke muligt. Fordi at man er i en situation, hvor uanset hvad man vælger at gøre, så er det et eller andet format uden. Og så er det jo, Martinus siger, at her må man vælge det mindste onde. Og det vil jo så også sige, at det kan faktisk være situationer, hvor man finder ud af, jamen jeg har gjort det her, men hvis jeg siger det er mig, der har gjort det, så vurderer jeg, at det er måske ikke så klogt i den her situation, fordi konsekvenserne er måske værre. Altså det er måske et større onde at sige det, eller lade være med at sige det. Som hovedregel, så kan man jo sige, jamen så er det der med at være sand og ærlig i alle livets forhold. Men i praksis er det jo et spørgsmål om at finde ud af, jamen er det her så et af de forhold, hvor det ikke er det ideelle? Men på den anden side set, så kan man jo sige, det er jo ikke heldigt, hvis det sådan bliver sådan at man siger, jamen, jeg har gjort noget, der ikke var så godt, så fortsætter jeg, men jeg siger ikke noget, så fortsætter jeg med det. Altså, hvis man har gjort noget eller andet, der ikke var så godt, og man ikke synes, man kan sige det, så må man jo i hvert fald, eller det vil i hvert fald være klogt, at man arbejder på at få stoppet det uheldige, man har gjort. Fordi ellers så, jamen, så fortsætter det jo, så fortsætter den uheldige skæbne. Og det er jo meget det, som mit foredrag egentlig også kommer ind på i aften, det er jo egentlig hele skæbnedannelsen. Der er det jo det, at jeg havde også skrevet som overskrift uvidenhedsmission. Og det er jo det livsbekræftende ved Martinus' verdensbillede. Han viser jo, at uvidenheden faktisk har et formål i en mission. Og det er jo, at skabe visdom. Så derfor har jeg også sagt det fra uvidenhed til visdom. Hvordan kan det være, at det er nødvendigt med uvidenhed for at skabe visdom? Jamen det er jo fordi, at vi er evige væsener, og vi lever altså i al evighed. Vi har levet i al evighed, og vi bliver ved med at leve i al evighed. Og det foregår i rytmiske kredsløb fra lys til mørke. Så vi har altså levet i det lys, vi lever længes efter nu, i fred og himmeriges rige, eller hvad man kalder det. Det har vi levet i uendelig mange gange i vores evige fortid. Og så er vi blevet trætte af det. Trætte af det, jamen, hvordan kan det være? Jamen det er kontrastprincippet. Det er jo fordi Martinus sammenligner det med, hvis man får sin livret hver dag. Jamen i starten smager det jo fantastisk, men altså hvis man hver eneste dag ikke må spise andet, hver gang man er sulten, end det der er ens livret, så varer det ikke ret lang tid før, at det ikke er ens livret med, men man vil skrige efter noget andet. Og sådan er det altså ikke bare med ens livret, men sådan er det med alle forhold. Og der kan det jo være svært at forstå, jamen lyset og, hvad hedder det, freden og alkærligheden. Hvordan kan man overhovedet blive træt af den? Og det er jo fordi, at når vi tænker på den måde, så er det jo fordi, vi faktisk har levet rigtig, rigtig mange år i det modsatte. Vi har levet med drab og krig og uvidenhed og ufred osv. osv. Så nu hænger det også langt ud af halsen. Og nu længes vi så meget efter det, så vi kan ikke forestille os, at vi kan blive trætte af det, eller det kan være svært at forestille sig. Nu skal det jo så også sige, at det tager lang tid at blive træt af. Det er jo ikke noget, han har sat tid på, Martinus, men det er jo milliarder af der milliarder år. Altså man lever jo man lever ikke i en uendelighed i lys på et eller andet tidspunkt. Så bliver man altså mættet af det. Men det er jo simpelthen fordi, at ens evner
til at være skabende og kreativ og kærlig, det bliver ligesom ophugt. Der er ligesom en pulje, som godt nok er meget, meget stor, og som varer milliarder år. Men på et eller andet tidspunkt, der begynder det at blive trivielt. Det er lidt ligesom, kan man sige, hvis man har hørt en rigtig god historie, så kan man høre den igen og igen, eller en rigtig god melodi, og den kan man høre igen og igen. Men på et eller andet tidspunkt, så har man hørt den så meget, så nu trækker man altså til noget andet. Men når nu det andet, man trænger til, det er modsætningen til lys, det er modsætningen til kærlighed og fred og uselviskhed osv., jamen så er der jo kun selviskheden tilbage. Og så er det jo det, man længes efter. Det, der så er genialt ved det, det er jo, at så ryger man i første omgang over til det rige, Martinus kalder salighedsriget, hvor det er en ren indre verden, hvor man lever i sin egen hukommelse, men den hukommelse, den viser sig som en ydre verden for en, hvor man genoplever livet fra det dyrerige, man har tilbagelagt for mange milliarder år siden, og hvor det nu står i strålende lys og lyksalighed, det giver en den allerstørste lyksalighed. Fordi man ser ikke bare alene det, man nu længes efter at være den største i junglen, og være det største og stærkeste dyr, det mest eftertragtede dyr. Men man ser også hele modelleringen af det, at alle disse, dette med at leve selvisk og leve på bekostning af andre, det giver lidelseserfaring, det giver karma, og det vækker simpelthen den bevidsthed, som gør, at man får antipati med det. Fordi alle de her lidelser, det gør så, at man får udviklet over livene, så får man medfølelsesevne. Så kan man ikke nødvendigvis huske, det kan man som regel ikke, hvad man har lidt i tidligere liv, men det gør, at man kan føle med andre mennesker. Hvis man har haft en kræftsygdom i et tidligere liv, og man møder en, der har kræft, så kan man føle på sin egen krop, så man fornemmer, at det må være ganske forfærdeligt. Men hvis man ikke har haft en kræftsygdom, og man møder en, der har kræft, så vil man jo sige, at det er noget pjat, og jeg er stærk og sund og rask, og det burde du da også kunne være. Så det vil altså sige, at alle de her lidelser, det gør, at man bliver mere forfinet, og man bliver mere, man vågner op, kan man sige. Man vågner op til en mere realistisk oplevelse af livet. Så uvidenheden, den er altså, den er lige så guddommelig som visdommen. Den er altså to sider af samme sag, fordi at det er kun i kraft af, at der skabes uvidenhed, at den kosmiske bevidsthed, bevidstheden om enhed med Gud og bevidstheden om de evige love, om de kosmiske love, den bliver vi med af, og dermed så lukker vi ned for alvisdommen. Og så opstår uvidenheden i stedet for, vi ved lige pludselig ikke længere, hvad vi skal gøre. Vi bliver til planter, og vi bliver senere til dyr, der handler instinktivt. Og det går meget fint, men så bliver vi jo så til sådan nogle som os, begyndende mennesker, som mister instinktet, og som begynder at må prøve os frem. Vi ved ikke, hvad der er rigtigt og forkert. Og så er det jo det her med skæbnen, at mange forestiller sig jo, at der ikke er nogen mening med livet. Altså, at skæbnen er fuldstændig tilfældig. Og andre forestiller sig, at det er noget, man kan komme ud for, men det er ikke noget, man kan gøre for. Og det, Martinus jo viser, det er jo, at man selv er årsag til sin skæbne. Altså, at man er selv den dybeste årsag til skæbnen. Og det kan jo være uheldigt, eller hvad hedder det? Det kan være ubehageligt, fordi hvis man blander skyld og straf sammen, og så føler man skyldfølelse over alle de forfærdelige ting, hvis man opdager, at jeg må have gjort noget forfærdeligt, jeg har ikke et godt liv, så kan man føle skyldfølelse over det. Men der er det jo det, man skal have skilt ad. Martinus sagde jo på et tidspunkt, der var en eller anden, da han levede, så var der jo en avishistorie om et eller andet barn, der var blevet mishandlet af en mand. Og så skulle Martinus have sagt, jamen jeg har i tidligere liv været ligesom den mand. Og det er jo også et eller andet med at finde ud af, at det har vi alle sammen, eller også er vi ved at blive sådan. Altså mange siger, jamen Hitler, det er jo forfærdeligt, eller Mussolini, eller altså forfærdelige diktatorer, eller torturbødler, eller børnemishandlere, eller alle sådan nogle
forfærdelige ting. Men altså, der er ikke nogen, der i det evige liv er værre eller bedre end andre. Så det er jo godt, at vi har antipati mod at gøre sådan nogle forfærdelige ting. Men når vi har antipati mod det, så er det fordi, vi har gjort det i tidligere liv. Og det er ikke sådan noget, at der er det vigtigt jo at få adskilt altså den der straffementalitet. Fordi når vi har dels det der med, at i første omgang, at vi vil finde andre som den skyldige, fordi det ser sådan ud, men også fordi det er meget rart. Hvis jeg er uskyldig, og det er hans skyld, så er det meget rart, så er det ham, der bliver straffet, og ikke mig. Men hvis vi så faktisk godt ved, om det her er min skyld, så kan vi også være tilbøjelige til at straffe os selv. Og det er jo også noget, vi skal bort fra, fordi det er jo ikke, der er det igen, at vi skal forstå, jamen alt, hvad der egentlig gøres, altså det er uvidenhed. Der, hvor uvidenhed fjernes, der ophører det såkaldte onde med at eksistere. Men det vil også sige, at alt, hvad der gøres, er såkaldte forfærdelige ting. Det skyldes uvidenhed. Så siger Martinus, når man hører om nogle forfærdelige mennesker, nogen, der gør nogle forfærdelige ting, nogle forfærdelige ting, så bliver man vred over, hvorfor gør de sådan nogle forfærdelige ting, og man bliver så vred og så videre der. Og så siger han, der er det jo bedre, men hvis man ligesom kan sige, jeg vil ønske, at jeg kunne hjælpe de mennesker. Og der er det jo det der, at hvis man netop, fordi at der er også nogen, der vil sige, så kan jeg se noget, sikkert noget faderhumanisme, ikke? Altså hjælpe, de skal bare have en ordentlig afstraffning. Men det er jo netop, fordi man ikke forstår det. Altså når man har analyserne og kan begynde at se, jamen det skyldes uvidenhed, så er der jo ikke nogen, der fortjener straf. Der er ikke nogen, der fortjener straf. Og der er egentlig ikke nogen, der straffes kosmisk set. Altså, man kan jo sige, at man kan være optændt af, at jeg vil straffe, og nu skal han straffes, og det er kun rimeligt, og så videre der. Men det er jo igen uvidenhed. Der er ikke nogen, der bliver straffet, men man kan tro, at man bliver straffet, og man kan tro, at man straffer. Men i virkeligheden, så kan man kan sige, at man straffer sig selv. Fordi at den, man forfølger, den, man er vred på, det er i dybest set en selv. Og hvis man begynder at tænke, jamen jeg ønsker, at jeg kunne hjælpe, så er man væk fra den der fejltænkning, altså den tænkning, der skyldes uvidenhed. Den tænkning, der bunder i, at det er urimeligt, og det er fair, og det, altså, at hvor man også keder vreden sammen med retfærdighed. Fordi det er jo det, at når man føler vreden, så vil man typisk tænke, at det er kun rimeligt. Hvis man overhovedet vil være ved, man er vred. Fordi der er jo også et eller andet med, at ofte så er man i en situation, hvor man siger, nej, jeg er ikke vred. Fordi at det ikke rigtig er kulturelt acceptabelt at være vred. Så er der også, hvis jeg siger hierarkisk, niveauer af vrede, ikke? Fordi hvis du er højt i hierarkiet, så er det i orden. Hvis du er en stor finansmand, ikke? Så er det i orden, du er vred, ikke? Men hvis du er lille Peter på 3 år, så er det måske ikke i orden. Altså, der er en hakkeorden, ikke? Og jo længere ned du er i hierarkiet, jo mere, fordi det er jo det, man også slår ned på, ikke? Man slår ned på dem, der ligesom er lavet i hierarkiet, og du må ikke være vred, men jeg er over dig i hierarkiet, så jeg må godt være vred. Det siger man selvfølgelig ikke, og det er man ikke særlig bevidst om, men det er jo i virkeligheden det, der sker, når der udøves uretfærdig magt. Og hvad vil det så sige, uretfærdig magt? Altså det vil her sige, altså, at det ikke er i overensstemmelse med livsloven. Se. Skæbnen, ja, jeg tænkte, at det er lidt ligesom blandt selvslik. Hvorfor nu det? Jo, fordi man får præcis det, man selv har blandet. Men i dyrets epoke, der er det med bind for øjnene. Og det bind for øjnene, det er jo den her uvidenhed, at man ved ikke, hvad man gør. Og så fandt jeg et billede på nettet, som jeg synes illustrerer det godt. Han sidder der. Det er vist en mand. Han sidder jo med bind for øjnene.
Og ja, det er vist piller, han, men det kunne også ligne matador-mixer. Det kunne godt ligne blandt selvslæg, men det kunne også være piller. Han har måske et glas vand, eller hvad det nu er, at han skyller det ned med. Og det er jo lidt den situation, vi er i. Alle disse dejlige piller, de er måske giftige alle sammen, men det kan også være, at der er nogen, der kan gavne ham. Men prøv at tænke på, at han aner ikke, hvordan det virker. Der er måske en, der virker, hvis der er nogen af dem, der virker. Og resten, der bliver han måske mere syg, eller dør, eller hvad der nu sker. Og det er jo lidt den situation, vi er i, når vi er uvidende. Når vi ikke ved, hvad for nogle stoffer vi skal vælge, når vi ikke ved, hvordan vi skal reagere. Og det er jo blandt andet, at i dyreriget, der er det jo vreden, vi reagerer med. Og det virker så naturligt, fordi det er vores instinktive måde at reagere med. Og frygt er også en instinktiv måde at reagere på, så det er også naturligt for os. Så det der med at tilgive, det virker sådan lidt fremmed og også sådan lidt dumt. Fordi at vi synes, jamen det kan ikke betale sig. Altså det som om, man det ser ud som om, og det er da også urimeligt. Skal han så slet ikke straffes, fordi det ser ud som om, han har gjort noget? Altså det er hele den der straffetankegang, ikke? At vi tænker, at jeg bliver nødt til at... Jeg bliver nødt til at straffe for at skabe retfærdighed. Men så meget reflekterer man jo typisk ikke over det, men det er lidt det, der ligger i det, at man er ligesom farvet af sin vrede. Og den farvning, den ser man ikke så meget. Den gør, at man kommer til at føle, at jeg har ret, og det er de andre, der er forkerte. Så fandt jeg et andet sted, hvor der stod, hvis nogen fortæller mig, at jeg spiser for meget blandt selvslæg, så kan jeg bare ikke snakke med dem mere. Jeg har virkelig ikke brug for den slags negativitet i mit liv. Og det synes jeg også var meget sjovt. Det er jo det her med at være god til at sætte grænser. Og det er jo også en svær ting, jo. Og det er jo... Altså også et alvorligt emne, fordi når man har svært ved at sætte grænser, så er det jo typisk fordi, at man har oplevet, når man har sat nogle grænser, når man har sagt ja tak eller nej tak til noget, og man har, så er man ikke blevet respekteret for det, så vil jeg da blæse på. Du skal bare gøre, som jeg siger. Og så kan man få ødelagt den der evne til at sætte grænser, fordi det kan være noget meget skammende, fordi man har erfaring med, at når man sætter en grænse, så bliver man trumlet, så bliver man angrebet. Men det kan jo så også risikere, at man så havner ud i at sætte nogle grænser, som ikke er særlig smarte. Så det er jo hele den her grænseproblematik. Det er jo også med at finde ud af, hvad er egentlig det kærlige? Og der er det jo igen. Det ved vi jo kun, hvis vi har erfaringer nok. At uvidenheden er tilstrækkeligt fjernet. Og så fandt jeg en anden en, hvor der stod fredagsslik til mennesker. Det tænkte jeg lidt om. Jeg tænkte, det er måske fordi, at man må ikke sælge det der til dyr. Fordi der er jo en meget skarpere krav for, hvad man må sælge til dyr. Ja, men til gengæld, så får man det til 5,75. Ja, nå. Men altså... Ja. Se, Martinus bruger jo sådan et dybt interessant billede. Fordi han siger, at hele skæbnedannelsen, den er anlagt på det, han kalder kosmisk kemi. Ligesom med fysisk kemi, der er årsager og virkninger. Når man blander stofferne, så virker de på en helt præcis måde. Altså dynamit virker altid som dynamit. Salt virker altid som salt. Og sukker virker altid som sukker. Og det er jo i virkeligheden det samme med bevidsthedens stoffer. Dem kan vi blande på samme måde, og det virker på principielt helt samme måde. At hvis vi bare blander stofferne helt rigtigt, så får vi helt uundgåeligt en lykkelig tilværelse. Det er så ikke sikkert, at vi kan det lige nu, fordi at vi ikke har de nødvendige erfaringer, men det vil vi helt uundgåeligt få på et eller andet tidspunkt.
Og allerede det her, hvis vi begynder at tænke, jamen det er ikke sikkert, at jeg kan blande rigtigt, men jeg vil få det, så er vi allerede ved inden at lave en blanding, som er imod det ideelle. Så fordi det kan være, at vi kan finde fred med, at jamen, jeg kan ikke slippe af med min lidelse lige nu, men jeg kan, det kan jeg på et tidspunkt, jeg kan rumme dem. Jeg plejer tit, når jeg holder foredrag, så plejer jeg altid at snakke meget om det der med at bede til Gud og bruge bønnen, og det har jeg ikke fået nævnt endnu, så nu tror jeg, at det er tid at nævne det. Fordi at, det er jo også en af de allerbedste redskaber, den største magiske kraft i universet, det er jo bønnen. Og det er jo det her med, at man kan bede om hjælp netop til alle de ting, man gerne hvor man gerne vil udvikle sig. Altså hvis man beder om hjælp til at udvikle sig i human retning, så kan man roligt regne med, at det bliver man bønhørt i. Hvis man derimod bliver bedt om, eller hvis man beder om, at Danmark skal vinde over Kroatien, så kan man ikke blive så sikker, for det gjorde jeg forleden dag, det var lidt for sjovt. Men tilføjet også, det er ikke min vilje. Og da Danmark så missede deres sidste straffespark, så var det jo godt, det må være Guds vilje, det her. Men det plejer ikke at være det, jeg beder om, men man kan i virkeligheden bede om alt, og man skal endelig bare gøre det. Fordi det træner også, altså det aktiverer lidt de samme hjernecentre, hvis ikke det er de samme, altså som skal bære, jo det er dem, som skal bære den kosmiske bevidsthed. Men det er jo også et eller andet med, at det giver jo en tryghed, at vi træner os op i at bede. Altså at der er jo også det ved det, at der er mange, de har svært ved at bede, fordi at nogle de synes, at det er ligesom at bede lige ude i luften. Og nogen har en opdragelse, hvor de har fået at vide, at Gud det er sådan en, der ikke vil kendes ved dig, eller sådan en, som straffer dig, eller som er meget bedre end dig, og alt sådan noget der. Så det er også et eller andet med at få afmonteret alle de der bånd, der binder alle de ting, som er falske forestillinger, som skyldes uvidenhed. Og etablere kontakten med Gud. For den kontakt, altså vi er jo i evig kontakt med Gud. Men vi er jo bevidsthedsmæssigt frakoblet den, men vi skal til at blive bevidst i Gud igen. Og det er jo det, at den dag vi har kosmisk bevidsthed, der er vi i permanent kontakt med Gud hele tiden. Og i virkeligheden er vi i permanent kontakt med Gud hele tiden. Vores mikroorganismer, vores krop, det er jo Gud, og vores medvæsener, det er jo Gud. Og vi er jo selv noget af Gud, og der er i virkeligheden ikke noget, som vi er i kontakt med, som ikke er Gud. Og derfor så bliver alt egentlig et forhold mellem os selv og Gud. Det er det, vi skal begynde at tænke på. Og det er også derfor, vi roligt kan begynde at bede, fordi det er alle de ting, som bliver styrket. Det kan jo også være sådan, at vi tænker, når vi læser Martinus, at vi siger, at det er jo rigtigt, det der med, jeg selv min egen årsag, og det skyldes uvidenhed og så videre der. Og det kan jeg godt se, at det er logisk, og jeg synes, det er rigtigt. Men så er der lige lidt senere, så er der en eller anden, der siger, at landet er åndssvagt, og så bliver man irriteret, og så har man jo ligesom glemt det, fordi at det ikke er så, ikke så indarbejdet. Altså evnen til at blive vred og irriteret, og bange og fortvivlet og alle de her ting, det er jo millionårig. Den ligger dybt, dybt i vores psyke. Så det er vi rigtig, rigtig gode til. Det kan vi sådan helt automatisk. Men det der med at få den stoppet, det er noget, vi skal øve os i. Så når vi, hvis vi har været vrede, og vi så ikke er vrede længere, så kan vi sige, at der var også jeg skulle da heller ikke have reageret sådan, jeg kunne have tænkt sådan og sådan, og jeg kunne have tænkt, at han kunne ikke gøre anderledes og så videre. Men det tænkte jeg ikke lige på det tidspunkt. Og det var fordi, at vreden fyldte det hele jo. Så var der ikke plads til det andet. Og det er jo igen det der med, at vi må sige, at der må vi være tålmodige, også med os selv og med hinanden, fordi i virkeligheden så er det så fuldkommen som, hele tiden, som det kan være. Altså, jamen, det er meget ufuldkommen, det vi ser ude i verden, og krig og så videre der, og sygdom, og folk, der slås, og men det er så fuldkommen, som det kan være. Altså, det hele skyldes uvidenhed.
så kan man jo sige, så det eneste logisk, det er, at jamen, bare jeg kunne hjælpe. Og det kan man jo også på rigtig mange måder. Og så tænker man, jamen jeg kan ikke hjælpe ret meget. Nå, men det kan du da. Altså fordi det er hvor meget, altså, jamen jeg vil ønske, at jeg kunne hjælpe noget mere. Jamen det er jo fair nok. Altså hvis der er den der længsel der, at jeg vil gerne kunne hjælpe noget mere. Men hvis det ligesom er, jamen det burde være anderledes, ikke? Så er det den der, så mangler der ligesom forståelsen af, at jamen, tingene skal have tid. Altså det er lige nu, som det skal være. Det betyder ikke, at jeg så ikke behøver at gøre noget. Det er absolut meningsfuldt at gøre noget, jo, fordi det fører jo hurtigst muligt frem til det, jeg gerne vil. Men samtidig, når det ikke lykkes, eller det ikke lykkes i den udstrækning, jeg gerne vil have det, så ligesom at sige, jamen, så er det sådan, det skal være. I stedet for at blive vred eller frustreret, eller verden er ikke så fuldkommen, som jeg gerne vil have det. Nej, men man skal ikke forvente sig, altså man skal lære ikke at forvente sig verden anderledes, end den er. Og man skal heller ikke forvente sig selv anderledes, end man er. Så at man kan sige, at altså, i stedet for at sige, ej, hvor er jeg dum, og hvor har jeg gjort mange forfærdelige ting, og når jeg lever sådan et liv, hvor jeg har alle de besværligheder, så må jeg have været et forfærdeligt menneske. Altså, sådan skal man jo ikke tænke på det, fordi man skal jo tænke på, at jamen, jeg har jo ligesom alle andre handlet i uvidenhed. Og det gør de andre også jo. Altså, det er jo en mildhed, som man skal øve op, og som kommer i, at man forstår, at det skyldes uvidenhed. Og Gud handler jo også i uvidenhed. Han har en primær bevidsthed, hvor han er kosmisk bevidsthed, og så har han en sekundær bevidsthed, hvor han oplever igennem os, og hvor han handler igennem os. Og der er Gud er jo med i alle disse smertefulde ting. Så Gud gør jo også en masse fejltagelser. Der må vi jo forstå, at de fejltagelser skal laves. Hvorfor skal de fejltagelser laves? Fordi fejltagelserne skaber bevidsthed. Det skaber Kristus bevidsthed. Hvis vi nu ser en Kristus og siger, at han er da fantastisk, og det er fantastisk, at han kunne korsfæste sin bøde, og hvor var han et vidunderligt menneske, så må vi huske at sige, jamen, hvordan kunne han blive det? Det er, fordi han har været, i tidligere liv har været en forfærdelig bøde. Han har været lige så slem, som jeg selv har. Og han har været værre, ikke? Altså, med mindre jeg lige nu kulminerer i det værste, man kan være. Ikke? Men altså, vi må huske på, at det er de mest forfærdelige gerninger, det er dem, der fører til, at man får forfærdelige lidelser selv, og det er de lidelser, der fører til, at man bliver Kristus. Så det vi ikke kan lide, eller det vi godt kan lide, det vi ser op til helgen og Gud og Kristus bevidsthed og så videre der, det er født ud af, det grundlagt på alt det, vi ofte rynker på næsen af, og som vi skal lære ikke at rynke på næsen af, som ikke er et onde. Jo, det er det her nu, men det er et ubehageligt gode, en guddommelig velsignelse. Og der er det jo så, nu kom jeg jo lidt langt væk fra det, men det er jo, Martinus siger, at hvis man blander salt i kaffen, så kan man jo ikke, og i den forestilling, det er sukker, så kan man jo ikke regne med, at kaffen bliver sød. Og det er ikke en fejl ved stofferne. De handler bare, som de må gøre, eller de reagerer, som de må gøre. Og det er heller ikke en straf for Gud. Det er ikke, fordi han synes, at du er et syndigt menneske, så nu skal du have kraft, der smager salt. Men det er simpelthen årsag og virkning, at når du tager fejl, blander stofferne forkert, jamen så kommer der jo det resultat, som den blanding laver. Hvis du følger en opskrift på en eller anden madopskrift, jo, jamen, så er det jo også, hvis det nu smager fantastisk, så er det jo fordi stofferne lige blandet rigtigt, og hvis det nu ikke smager særlig godt, så er der måske kommet for meget i af det og det og det. Og det er i virkeligheden sådan, vores skæbne dans. Som er loven om stoffernes reaktion er udtryk for pålidelighed, kærlighed. Det gør, at vi høster det, vi sår. Hvis jeg blander salt i kaffen, så forstår jeg, at jeg selv er årsag. Altså, ja, hvis jeg, det er jo det eksemplet er jo jordnært, ikke? Jeg ved jo godt, hvis jeg har kommet salt i kaffen, så er det ikke din skyld, altså det er mig selv, der har kommet salt i. Men når andre
kommer med den salte kaffe, så er det sværere at forstå, ikke? Altså, hvis nu der kom en hen til mig og gav mig en kop kaffe, og der var salt i, ikke? Så... Men det er jo stadigvæk kosmisk set mig selv. Når andre behandler mig fjendtligt, så svarer det til at få en kop kaffe med salt i, fordi jeg selv har hældt salt i kaffen i den tro, at det var sukker. Det jeg godt kan lide ved det eksempel, det er så banalt, at man måske har en så bøjelighed til at overse det. Men det er i bund og grund sådan, som skæbnedannelsen foregår. Og der er jo ikke noget at bebrejde. Altså, hvorfor kom du salt i kaffen? Jamen, jeg troede jo, det var sukker, ikke? Hvorfor slog du manden ihjel? Jamen, jeg troede, at det var jeg nødt til, for det var det, der var det bedste, ikke? Altså, sådan er det hele vejen igennem, ikke? Hvorfor torturerer man? Jamen, vi regner med, at det er vi nødt til for at skabe fred i verden. Jamen, det virker da absurd. Jo, men altså... Men det er jo dybest set det, man regner med. Man regner jo ikke med, at man får en ringere skæbne. Altså, man regner jo med, at det er det, der giver... Fordi man siger, jamen, den verden, jeg lever i, den er så forfærdelig, så er jeg nødt til at gøre det her for at beskytte mig. Og det er jo virkeligheden. Altså, så basalt... At det vi blander, det får vi, men når vi ikke ved bedre, så får vi jo ikke det, vi ønsker os. Skal jeg lige se. Nå ja, så var det jo, at jeg fandt et citat fra Livets bog bind 2, hvor Martinus skriver, ligesom det vi vil abnorm at forlange, at en bil pludselig skulle bremse op af sig selv i en farttruende situation og afværge en ulykke, fordi føreren ikke øjnede faren, så ledes vil det også være abnormt at fordre, at dolken, revolverkuglen eller giftstoffet pludselig skulle ophøre med deres normale tilstand i situationer, hvor denne skaber katastrofer. Det er det samme princip som salt og sukker. Så må jeg jo spørge, hvorfor i alverden skriver Martinus en bil, fordi de biler, de laver nogle dage, de kan jo godt bremse op af sig selv, og det de jo laver til at så videre. Så er man kigger om, så kan man se, der står bil med stort B. Så er det jo en af de gamle biler, der ikke kun den. Så man kan sige, det bliver rigtigt. Det bliver meget præcist, det Martinus har skrevet med eksemplet. Eksemplet ville være dårligt, hvis man skrev det om til nuværelse, for eksempel. Fordi så ville det være mindre præcist. Jamen, vi er jo nødt til at oversætte, hvis man ikke kan forstå det. Jo, men vi behøver ikke at oversætte for dem, der godt kan forstå det. Og faktisk er det her jo et eksempel på en præcision, som man ikke har tænkt over, at ved nudagen skal der jo en præcision. Så kan man sige, at det gør jo ikke ret meget, man kan jo godt finde ud af det alligevel. Men det bliver mindre præcist. Og man kan ikke komme udenom, at ved at skrive bil med lille b, så er det ikke lige så præcis, som når der står bil med stort B. Og så kan man godt sige, at det er detaljer jo, fordi det er jo det er næsten det samme, og det kan man godt regne ud og så videre der. Men man kan ikke komme udenom, det er et informationstab. Vi er kosmisk set frie og udødelige sjæle. Det er jo det, vi er faktisk kun bundet af vores egen uvidenhed, og den uvidenhed har vi selv skabt, fordi vi har længtes efter den. Fordi at vi længtes efter at leve i dyreriget. Og der må vi jo huske på, at det er jo ikke det meste af tiden i dyreriget, der er det jo faktisk rart at være i dyreriget. Når vi er trætte af dyreriget og levet på dyreriets betingelser, så er det jo fordi, vi til overmåde har levet i det, og vi også har høstet konsekvenserne i den grad, og vi har overdrevet, det skal man også jo, men altså, det er en del af udviklingen, at intelligensen vokser, og det vil sige, så bliver det dyriske princip, eller det djævelske princip, det drevende princip, det bliver forstærket. Så derfor er vi med af det, og synes, at det er forfærdeligt. Men der er det, vi kalder mørket, altså selviskheden. Der er jo en masse velvære i det. Det er jo så genialt også, jo, at det er jo ikke kun i uselviskheden, der er en masse velvære. Og den er der jo ikke noget velvære i, når man er træt af den. Det er derfor, man søger mod selviskheden. Det er fordi, man er mættet af uselviskheden.
Så man er hele tiden der, hvor det er bedst at være. Ja, altså ikke jeg altid er der, hvor det er mest behageligt at være, fordi vi er jo netop i en zone fra dyreriget til det rigtige menneskerige. Det er faktisk den zone, der er allermest ubehageligt at være, kan man sige. Men det er der, hvor vi kan lære allermest. Og det, vi er så modne til at være der, fordi vi er klar til at lære af de ting, der skal til for at få os derhen, hvor vi længes efter, altså det rigtige menneskerige. Se, når man er i fængsel, så tænker man, hvordan kommer jeg fri? Og det er jo altså uvidenhed, der får dig til at føle, at du er ufri. For i virkeligheden, vi kan være i et fysisk fængsel, men vi kan også være i et mentalt fængsel. I tanker, som er fængsler os i en fejlagtig tro på, hvordan livet er. Det hele skyldes jo igen uvidenhed, at vi er fri. Jamen, jeg er da bundet på hænder og fødder, og jeg har ingen penge, og jeg kan ikke gøre alle de ting, jeg vil, og så videre. Nej, men det er jo fordi, jeg kom salt i kaffen i stedet for sukker, fordi jeg troede, det var sukker. Jamen, det er jo princippet, det jeg har gjort jo. Nu skal jeg så til at putte sukker i kaffen i stedet for salt, billedligt set. Og så vil jeg opleve, at så bliver jeg fri. Altså, hvis jeg går hen og sætter nogle håndjern og låser dem fast, og så siger nu er jeg fanget, jamen du har jo lige givet dig selv håndjern på. Nå, men jeg troede, jeg ville blive fri af det. Altså, dybest set, så er det os selv, vi har bundet os selv. Altså, det skal vi jo ikke straffes for det der har vi gjort i uvidenhed. Men når vi forfølger andre, så gør vi det, fordi vi tror, det er retfærdigt, og det sådan skal det være, det er nødt til, jeg er nødt til at beskytte mig. Og så forfølger vi i virkeligheden os selv. Og derfor er det jo, at sandheden gør dig fri. Altså, når man opdager sin kosmiske frihed, så kan man undre sig over, at det kunne tage så lang tid at opdage, at man fængsler sig selv og er fri til at lade være. Fordi selv hvis man befinder sig i en mest smertefuld situation, man kan jo nævne Kristus på korset der, jamen så er han jo fri til at bede til sin himmelske far, om at fader forlader dem, til de ved ikke, hvad de gør. Det er jo virkelig kulminationen af frihed. Og det er jo den største frihed, vi har, at hvis der er nogen, der forfølger os, så kan vi jo bede for dem. Og hvis vi føler taknemmelighed, så kan vi jo også udtrykke den taknemmelighed, og for andre over for os selv, men det kan vi jo også gøre til Gud. Altså at tage med i vores bøn alt det, vi er taknemmelige for. Og det skal jo ikke være sådan, det kan også være, at jeg er ikke taknemmelig for noget, fordi jeg synes, det hele er så sygt. Men altså, så behøver man jo heller ikke, og hvis man har det sådan, det skal jo ikke være sådan, at nu skal du være taknemmelig, hvis ikke du føler, at du har noget at være taknemmelig over. Men man kunne jo prøve at tænke, er der noget, jeg er taknemmelig over? Om det er der måske nok. Og så kunne man sige, ja, det der er jeg taknemmelig over. Og det der er jeg taknemmelig over, det vil jeg gerne sige tak for. Og så sker der jo det, at man får levende gjort sig selv. Altså, så bliver man jo gladere til at holde op, og så vokser man jo. Men hvis man ikke er opmærksom på den her taknemmelighed, så kan man nemt føle det modsatte af det. Ja, livet er hårdt, og jeg har det særlig hårdt, så kommer man ligesom væk fra Gud og væk fra livet. Men det der med at træne, ikke at nu skal du ikke, altså at træne taknemmelighed, det betyder ikke, at du skal være taknemmelig for noget, du ikke er taknemmelig for, men at du skal undersøge, eller skal, du må du selv om, men du kan undersøge, er der noget, du er taknemmelig for? Nå, men det er der jo egentlig. Jamen, og så var der den der ubehagelighed der, men den er jo egentlig også et gode. Og i virkeligheden kan man jo egentlig være taknemmelig for det hele, fordi der er, altså alt er så godt. Altså, der er jo ikke noget, der ikke eksisterer, som ikke har en guddommelig mission, som ikke har det formål at skabe Kristusvæsenet, skabe himmeriges rige, skabe vores kosmisk bevidsthed, enhed med Gud, hvor tanken lystrer, materien lystrer tanken, vi tænker tingene, så står det der. Altså det er jo så vildt, så vi ikke rigtig kan gøre os begreb om det,
Og så siger Martinus, at jeg har kun nævnt det allermest elementære, fordi de intellektuelle, kunstneriske ting, man gør i de højeste verdener, dem, hvis jeg skulle begynde at fortælle ret meget om dem, så ville vi slet ikke kunne forstå det. Altså, så der venter os, altså, som han siger, hvis vores fantasi ellers er logisk, så er der ikke noget, så kan man ikke overdrive, hvor vidunderligt det er. Det rigtige menneskerige og hierne fremad. Og så siger han også, hvis man vidste, hvor vidunderligt det var, så ville man gøre alt, hvad man kunne for at arbejde for at komme derhen. Og kosmisk set, så er vi jo alle sammen et. Altså fysisk set, så ser det ud, som om vi er adskilt, og det giver jo også den illusion, at vi er adskilt. Men det er jo, skyldes også uvidenhed. Vi er et med hinanden, og vi er aspekter af hinanden. Og så kan man sige, det betyder jo, at dine sejre er også mine, så derfor, selvom jeg ikke har haft nogen sejre, synes jeg har haft nogen sejre, så kan jeg jo glæde mig over andre sejre. Men Martinus siger jo, hvad i logik, der skriver han, at alt, en hver kraftovervindelse, det er en sejr. Så også selvom man noget sådan set blev ikke, som man havde forestillet sig, så stadigvæk en sejr, fordi man har jo fået den her erfaring rigere. Så der er virkelig ikke noget, der er ikke en sejr, men det kan være, man har svært ved at få øje på, at det var en sejr. Men altså, så kan man jo, hvis man måske kan få øje på de andre, så plejer man jo godt at kunne se deres sejre. Ikke? Og så i stedet for at sige, at det var godt nok ærgerligt, at han sejrer, jeg ikke sejrer, så kan man jo tage del i den og sige, det er jo også min sejr. Det er jo også det, vi gør med Danmark kvinder. Så er det også der vinder på Danmark. Når Danmark har vundet, så er det også der har vundet. Jo. Og når Danmark har tabt, så er det dem, der har tabt. Og alle mine nederlag, det er jo også dine, så der kan man jo også ligesom, så er det ikke så slemt jo. Altså, det er jo i virkeligheden, det kan godt være, at du ikke vil tage ansvar for mine nederlag, men det er jo ligesom dit problem jo, fordi det er jo også, det er også dit ansvar, at det går skidt for mig. Men det er meget morsomt, men der er jo noget sandt i det. Og det er jo sådan, at man tænker, efterhånden vil man jo tænke, jamen, jeg kan ikke, jeg har det godt, jeg kan da ikke give mig tilfreds nu, ser jeg en, der er syg eller en, der ikke har det så godt, jamen det kan jeg da ikke give mig tilfreds nu, fordi man føler, jamen det er da også en del af mig, den anden person. Men der er ikke rigtig nogen grund til at konkurrere, altså hvis det der kommer ind i sportspsykologien, ikke, så altså, det giver ikke kamperen, ikke på den måde. Altså, Martinus skulle så også spørge de her årsparter med fodbold. Det bliver man også træt af på det tidspunkt. Og lige en anden ting, fordi... Nej, jeg fik vist det hele. Nu er der nogle symboler, og jeg har jo allerede snakket meget til, dem skrøjer jeg altså lige hurtigt henover. Det er det der med intolerance, og så er det simpelthen også blevet en anden gang. Men altså, vi går frem til uvidenhedens mission. Det er jo i virkeligheden visdom og tilgivelse. Og vi kan sige, at den karmabue, der kommer der, det er en mørk karmabue med den orange der. Det er i princippet, at jeg hælder salt i kaffen, som jeg selv i uvidenhed har hældt i. Det er altså et ubehageligt gode. Men jeg møder det altså med forståelse. Jeg forstår, at situationen det er en fejltagelse, det er gjort i uvidenhed. Så jeg hælder ikke en kop salt, en skefuld salt mere i kaffen, for jeg tænker, så må den da blive sød. Det er virkelig det, vi gør, når vi hævner os. Ikke? Så får vi af på sørene, men så hvis jeg hævner mig, så bliver det nok en sødere skæbne. Men altså, når vi går det ned til salt og sukker i garden, så bliver det jo helt absurd. Men princippet er jo faktisk det samme. At nej, vi skynder os der heller. Sukker nok i en ny kop kaffe, vil jeg nok sige, hvis det er konkret belært af erfaring, og så bliver det et behageligt gode. Men det er jo i virkeligheden grundprincippet.
at når man møder fjendtlighed, jamen hvad er det, man møder? Det er en, der har puttet salt i kaffen. Og hvad skal jeg gøre? Jeg kommer og sutter i kaffen. Og så er det jo det der med, at vi kan nogle gange, når vi snakker om uvidenhed, vi kan jo tro, at vi ved mere, end vi ved. Sokrates siger, at det eneste, jeg ved, er, at jeg ingenting ved. Godt, siger det. Og så Martinus har jo skrevet den her lille bog, Vejen til indvielse, hvor han siger, at nøglen til indgangen til visdommens port, det er jo ydmyghed. Og det er jo det der med at blive afklaret med ydmyghed, det er jo ikke sådan en slavekrybende mentalitet, som siger, undskyld, jeg eksisterer, men det er jo en sand erkendelse af, hvad er min stærke side, og hvad er min svage side, hvad kan jeg, og hvad kan jeg ikke? Altså, at man kender sig selv, man ved, hvad man kan, og hvad man ikke kan, og man nøgtern forholder sig til det. Det er sådan, det er. Men er min skelnævn god nok? Altså, hvis jeg ikke har en god hvis min skelnævn ikke er god nok, så har jeg ikke fået nok lidelseserfaring, og så kan jeg ikke gøre det bedre, end jeg kan. Så kan det godt være, at jeg tror, at nu gør jeg det helt rigtigt, men det vil jeg jo lige læse korrektur på. Så vil jeg få nogle ubehageligheder. Det var da mærkeligt. Jeg har jo ellers gjort det rigtigt. Hvordan kan man så... Ikke? Og det var også det der med, fordi... Hvis nu jeg er kærlig, så skal jeg jo have kosmisk bevidsthed, for sådan hænger det samme, og jeg har ikke fået kosmisk bevidsthed. Hvordan kan det så være? Kan det være ligesom med Post Danmark og Post Nord, at det er forsinket og sådan noget? Ja. Nej, altså det er jo nok fordi, at så er jeg måske ikke helt så kærlig som den forestilling, jeg har. At der er nogle ting, jeg ikke har opdaget endnu. Og i virkeligheden så er det jo sådan, at vi laver meget mere ondt, end vi er klar over. Altså lad os bare tage et eksempel med, at vi spiser forkert, eller vi får hissighedsanfald, eller sådan noget der. Så siger Martinus nede i mikrokosmos, jamen det er jo verdensbranden, vi udløser der. Og så der sker noget voldsomme ting, men vi må også være klar over, at det er uvidenhed. Fordi der er også nogen, når de hører det, så får de det forfærdelige, og så bliver de handlingslammet og tør ikke at gøre noget som helst. Det er jo ikke det, der er meningen. Men faktisk er vi jo også skånet med vores uvidenhed for at vide mange af de forfærdelige ting, vi gør. Men når vi begynder at gøre det rigtige, når vi begynder at leve sundt og spise sundt og bede og tilgive med, og vi kan det, og det altså at det virker naturligt for os, det er ikke sådan noget krampagtigt eller sådan noget der, så bliver det nemmere ligesom at se, jamen hold da op. Sådan som jeg levede før, der lavede jeg da meget mere ballade, end jeg var klar over. Fordi at man er jo glad nok over, at man har det skidt jo. Så kan man jo ikke også se, hvilke konsekvenser. Ikke i særlig stor udstrækning. Det er jo sådan en beskyttelse. Så det vil sige, når man så begynder at leve mere optimalt, jo, jamen, så begynder man faktisk at kan rumme og se, at det har jo egentlig haft en meget mere negativ effekt, det gør, end jeg var klar over. Men den har jo den modsatte side også jo, fordi nogle gange, når vi tænker, jamen det er lidt, jeg kan gøre, det kan jo ikke række ret meget. Jamen det er jo ikke sikkert, at vi har det fulde overblik. Det kan godt være, at den lille smule, som jeg gør, som jeg måske synes ikke er ret meget, at det faktisk sætter nogle utrolige gode ting i gang. Og jeg tror, når vi sådan efter døden, eller når vi får kosmisk bevidsthed om ikke før, så vil vi kunne se både, hvordan nogle ting, som vi tænkte, det var da ikke ret meget af dræbende princip, hvordan det holdt op. For eksempel Martinus fortæller også, hvis man brænder, altså ligbrænding, hvis man brænder sit legeme, så vil man på det åndelige plan blive forskrækket over at se, fordi der er nogle mikroindivider. Det svarer til, at hvis der lige pludselig blev tændt ild til jordkloden fra en kæmpe ild, der kom ud fra verdensrummet. Så det beskriver han jo ret drastisk. Og jeg tænker, man vil komme til at se, når man kigger tilbage, at det der, det troede jeg egentlig, at der bare var en detalje, men det var egentlig nogle forfærdelige ting, jeg har sendt i gang. Men der var også nogle andre ting, nogle gode ting, jeg lavede, men som jeg ikke skænkede en stor tanke, som jeg også tænkte, det er også bare en detalje, men som faktisk også havde en utrolig stor effekt. Og det er jo det der med, at vi i virkeligheden er utrolig magtfulde. Så vi skal jo ikke, altså
Vi er både på en måde meget, meget små og uendelig store. Fordi det skal jo ikke stige os til hovedet, så vi er bedre end alle andre. Nej, vi er ikke bedre end alle andre, men altså... Men det betyder noget af det, vi gør. Vi er guddommelige. Vi er ikke mindre guddommelige, end Gud er. Men altså, hvis vi nu kigger på...